Jesperhus Blomsterpark er Skandinaviens største blomsterpark og ligger ved Nykøbing Mors. Stedet er kendt som et 4-stjernet resort med vandland, forlystelse, feriehus og underholdning. Sæson 2011 åbnes med to spændende nyheder. Et natzoo, hvor man kan opleve dyrene i natomgivelser. Desuden har man bygget en ny indendørs legeplads i bedste Disney-stil, jungledyret Hugoland, med figurer fra Hugo-filmene, fremstillede arkitekter fra Aarhus. Vi talte med administrerende direktør Jesper Overgaard om nyhederne. Jamen, sæsonen i år her i Jesperhus Blomsterpark Resort, den starter jo den 7. maj, og vi starter op med at invitere en hel masse veteraner og klassiske bilklubber. Og det er jo noget, vi startede med i sidste år, hvor vi blev ganske overvældet, for vi havde faktisk 335 biler, der kom og besøgte vores park på åbningsdagen. Og det har vi simpelthen bare valgt at sagt, nu skal det være en tradition. Og i år, der er vi på den anden side af 400 biler, der kommer. Og det glæder vi selvfølgelig meget til. Og så glæder vi os også til at skal præsentere og åbne vores nyhed i år. Og det er det, vi kalder jungledyret Hugoland. Og det er et indendørs lejerland for de helt små børn fra 2 til 7 år. Vi lavede jo for 3 år siden en aftale med Nordisk Film om rettighederne til at kunne bruge jungledyret Hugo på baggrund af de der 3 tegnefilm, der blev lavet. Og det har så været så stor en succes med de der jungle-shows, vi har lavet, jungledyret Hugo-shows, der er lavet, at vi sagde, nu giver vi den skalle med, og så har vi så lavet det her jungledyret Hugoland. Og det har vi så gjort i samarbejde med arkitekt Malou Svane fra noget, der hedder Wonderland Design fra Aarhus. Og hun har taget udgangspunkt i filmen, og så har prøvet at skabe et fantasiverden omkring filmen og jungledyret Hugo og hans venner. Og så har vi ligeledes taget fat i vores terrarium med alle vores krybdyr, og så har vi den har vi renoveret og konverteret om, som det hedder, til natso. Og det vil sige, så vender vi dag om til nat, og så er det jo så er det mere nataktive dyr, der er inde i den afdeling. Og det er både pattedyr, men også en del af de nataktive krybdyr, vi har. For eksempel både slanger og øgler. Specielt giftslangerne. Når man kommer her til Jesperhus som turist og går ud i vores haller udenfor, så er der dejlige solskin, og der er meget, meget lyst. Går man indenfor i natzonen, så virker det første omgang til, at der er fuldstændig meget, meget mørkt hernede, og man kan ingenting se. Der skal man lige give sig selv de små 5 minutter, hvor man lige får lov til at stå stille og lade øjnene vende sig til mørket. Og så er der det blå lys, man ser. Det er simpelthen et specielt blåt lys, vi har sat ind til dyrene, som dyrene ikke skal opfange på samme måde, som vi gør, og de tror simpelthen, det er nat. Men det er mørkt i start, og man burde lige give sig selv 5 minutter ved at stå ved det første eller det første anlæg, og lige lade øjnene få lov til at vende sig til mørke. På samme måde som når vi ser på en almindelig huskat, om dagen har et meget, meget små lodrette propiller. Ser man på katten om natten, så er øjnene fuldstændig sorte, og propillerne er udvidet sig, og det samme sker der med os mennesker. Så vores propiller, de udvider sig herinde i det blå lys, og efter et øjeblik, så ser vi lige pludselig rigtig, rigtig godt, og så kan vi se dyrene. Men går man bare lige ind 1 minut, så ser man altså ingenting, fordi at øjnene ikke har vendt sig til mørke. Så det er fidusen med det blå lys, så man skal lige give det en chance, og så er det simpelthen en oplevelse. De dyr, vi lige har vendt og fodret nu her, det hedder galagoer. De bliver også eller kaldt for Bush Baby, og det skyldes det meget specielle skrig, de har. Det kan faktisk lyde lidt som en baby, der græder. Det er en attraktiv dyr, og det vi prøver på nu, det er selvfølgelig, at vi skal lave om på deres dagsrytme. Så når vi har dag, så skulle dyrene gerne have nat og omvendt. Når vi går i seng i aften, så får dyrene dag med det klare lys. Så de skal lige vendes om til at vende sig til at leve under det blå lys, som de sagtens kan klare. Men vi har haft dem den lille uge, og de er ikke helt slået over til deres nye, kan man sige, tidsrytme. Men ellers går det godt, og vi tror, det bliver en rigtig stor succes med vores små dyr. Og vi kan allerede se nu, at de kommer frem, og de er allerede blevet meget, meget tryg og kommer frem, når vi fodrer. I starten for en lille uge siden, der gemte de sig, og vi så dem ikke. Det andre, vi fodrer derinde, det er vores pungrot. Den kommer fra Nordamerika. Den vi har, det er en hund. Vi har en hand, der går ude bagved.
Grunden til, at de ikke kan gå sammen, det er, at vores hunde er, eller begge, er selvfølgelig det, der hedder solitære dyr, og de kan ikke gå sammen, medmindre de er parringssæson. Og når parringen kommer, og vores hund kommer i brunst, sætter vi begge dyrene sammen og håber selvfølgelig på at få et opdræt på dem. Men ellers går han nu bag ved en meget, meget stor indestald, og der går han hele året igennem. Og når der så er parring, så bruger vi ham. Ellers er det kun vores hunde, vi har derinde. Og føde til dem, det er nok den letteste kostplan, vi har, for de spiser så at sige alt, og det er lige fra døde, trafikdrabte dyr, det er daggamle kyllinger, de får mus, de får rotter, de får insekter, frugt, grønt, alt spiser de. I USA blandt andet er det mere eller mindre et skadedyr, de går i container og skraldespand og simpelthen tager, hvad de kan få fat i. Jesperhus er det selvfølgelig ikke et skadedyr, jeg må indrømme, når man kalder den pungrot. Den er godt nok en, der har fanget mig, ret mig, er utrolig charmerende dyr at arbejde med, sød og behagelig. Det vi ser herude bagved, der er det vi kalder backstage, som er ikke er inde i natzonen. Det er vores bladskærmyrer, vi har fået ud fra Asien, at de kommer fra Australien, dem her. Det sjove af dem er, hvis man synes, myrer er sjove. De lever selvfølgelig i en koloni, hvor at, de lever en stor flok samlet. Der er nogle meget simple, kan man sige, spilleregler for at kunne have dem her i et terrarie eller i en udstilling. Det ene er, at de skal omkring 30 grader, og det har det ved hjælp af en rød varmelampe, vi har til at hænge ovenover planten. Og det andet, som gør sig gældende for at kunne holde de her myrer, det er, at de skal have tilgang til meget, meget sødt vand. Det kan være honning, vi blander op i vand, eller almindelig sukkervand. Har de det, så vil de automatisk blive boende der, for der er mad og der er varme, og så vil de bygge deres bo. Og det bo, vi ser det, hvis man ser op i toppen af træet, så er der en hvid, nærmest silkeagtig kokon. Derinde i, der bor myrerne simpelthen. Hvis uheld er ude, pæren springer, og temperaturen den falder, så vil myrerne simpelthen begynde at søge andre steder hen for at finde et sted, hvor der er varmere. Og igen, giver vi dem ikke noget rigtig sødt sukkervand, så vil de også søge videre, fordi det er de to, kan man sige, meget vigtige betingelser, vi har for vores myrer, at de kan fungere. Grunden til, at de står i den her blå kar med vand i, det er jo fordi en pære holder ikke evigt, og den røde lampe, den springer en gang imellem. Så skulle pæren springe, så kan myrerne trods alt ikke komme væk, fordi de bor på en ø, for der er vand i hele den her blå balje, så de kan ikke komme væk herfra. Så det er sådan set fakta for at holde de myrer her. Det sjove myrerne er så, ude i Asien, der bruger man dem faktisk til krydderi. De har en meget, meget syrlig citronagtig smag. Det kan lyde mærkeligt, men nu er jeg simpelthen, jeg kan fange en uden at blive bidt. Og når man snakker myrer, så er de jo ikke så store, men altså, jeg har prøvet egen erfaring, at de bider faktisk relativt hårdt. Så tager jeg lige en myre her, hvis jeg kan. Den har vi der. Det jeg gør, den er lige på en finger, jeg skal lige have hovedet mast lidt på en sådan. For de bider jo. Der er en lille myre på min finger, jeg håber I kan se det. Stor er den ikke. Og den grønne bagkrop, som man kan se, skal vi næste op med hvidt papir, men der er en grøn bagkrop. Den er utrolig syrlig citronagtig, og det er den, man bruger som krydderi. Man tør myrerne og på madvarerne og spiser det. Nu prøver vi her. Ja, nu har jeg en meget, meget, meget syrlig smag i min mund, så det er sådan set udmærket. Og man kan lide at spise myrer, det kan vi jo så altid diskutere. Jamen det er altså vores alligator fra klækket sidste år i august måned. Vi tog to æg op for hendes, eller for morens redeplads og lagde rumaskinen, og det er de to, vi har her. Umiddelbart vil jeg tro, det er en dreng, jeg står med her, og det er en pige, der er i vandet, og det er på grund af størrelsesforskellen på de to, der allerede er ret synlige nu. Men der er ikke noget, der er 100% sikkert, og vi kan først kønsbestemme, når de bliver noget større. Men til august, så bliver de her så et år, og allerede nu er vores store legator i gang med parring op i anlæg, og forventer der et stort kul æg igen i år. Så søde og charmerende er jo, men det er alle dyrebørn, men når de bliver lidt større, så står vi ikke sådan og håndterer dem længere, som vi gør her i dag. Men grunden til, at vi har de her to bagved, det er, fordi jeg går og træner lidt med dem og aktiverer dem. Og man kan faktisk lære dem flere ting, som komme og bakke højre og venstre og åbne munden på kommando. Så det går vi sådan og hygger lidt med hernede. Så kan vi bruge dem til det, der hedder dagens dyr, til noget formidling omkring dyr. Hernede på vores resort, hvor vi sidder nu, der har vi jo... Der har vi en scene, også hvor djungledyr Hugo kommer og underholder børn med sang og musik om aftenen. Og i det hele taget har vi jo rigtig højt aktivitetsniveau hele sommeren igennem. Og det kan man se inde på vores hjemmeside. Musik.